Det der, du har været den med den ulv der, ikke? Nå, okay. Det er nemlig i hænden af ved den, hvor man gør det. Det er bare lamt. Det er fordi, der er sådan units der i, der giver sådan 2.000 souls per styk. Og deres pathing, det fucker op, hvis du stiller dig et specielt sted. Så falder de bare op, og så prøver de at hoppe ned i hovedet på dig, og så falder de bare ud over en kant i stedet for. Og så får du souls for det. Sidste stykke.